bussen kørte, og du selv skulle finde vej. Og var der modvind og lidt støvregn. Helt ærligt, hvor besværligt, jeg savner dig. Klokken var lidt i 10. Åben benbrud og hofteskridt. Skolder til, hvis du ikke skal være med. Jeg tænker på, hvordan det kunne ske. Det på grund af al min papmaché. Fik du nok af kartoffeltryk? Helt ærligt, det er ubærligt. Jeg savner dig. Jeg gør dig 7 i lær. Siger jo, du synes du burde have mere. Siger jo, så du mødte aldrig op. Siger jo, og alle folk kunne se det. Nu må det stoppe. Det er godt nok tavligt, at det er min kaffeånde, som du ikke kan lide. Og hvorfor lige præcis nu, hvor vi har spændende tema? Det er ikke det samme det her, når du kun alene.